Er det fredag? Hvad? Er det fredag? Ja, det er fredag. Det er fredag. Ja, det er fredag. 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 Ja. God weekend. Ja. Ja, men altså det... Altså, når vi lægger standarden fra sidste fredag, ikke? Altså, Jamen, så kan vi lige så godt pakke så sammen kan og vi gå så hjem. godt bare sige, det var det. Det var Ja. den fest. Det var sgu... Det var sjovt, så længe det varede. Det var det. Det var sgu... Det var lidt for sejt i fredags, så det kan vi sgu ikke følge med på igen. Selv med en lille tilt. Og et skiftet telefon undervejs, og lidt Ja, ja. hvert. Det er da ikke blevet påpeget. Nej. Nu er det så. Ej, det var fandme... Hold da op, mand. Det var fedt at være nede ved Tropicave sidste fredag. Ja. Og se det hele, og Troels, det simpelthen bare kørt med klatten. Det er jo det. Så, men desværre, så er vi jo tilbage på Padderupvej nu jo. Så det må I jo nøjes med. Ja. Det er jo... Det er bare næren. Det må man ikke sige i dag. Næren. Nederen. Jeg er Randers for fanden. Ja. Ja. Har I filmet alle de bonsai, der er kommet? Nej. Skal vi tage en i gang? Nej. Det skal vi sgu ikke. Nej, vi har egentlig fået alle vores... Det er rigtigt, Danneborg. Vi har fået alle vores bonsai herovre nu jo. Ja. Tømt lageret. De pryder så flot topperen her. Simpelthen. Der bliver lige rokeret rundt nu, så det ser jo så fint og fyldt ud det hele. Minus 20% på alles. Det gælder jo også bonsai. Juletræ. Du skulle ikke tage hver enkelt, jo. Nej, det gør jeg heller ikke nu. Tager jeg jo sådan fra den anden Så er der vinkel. jo for enkelt. Ned igennem. Derned. Cool. Nej, så det er sgu ret cool. Det ser sgu hyggeligt ud. Det er godt, tak. Og billige stumper. Og... Ja, Ja. det stumpe marked er nu også jo, og lidt brugt akvarier. Whatever. Måske ikke brugt. Måske engang udstilling. Ja. Vi ved det ikke. Kom og gør et godt køb. Men i hvert fald i den her uge, der må man sige, der er blevet fyldt op med blau. Undtagen det der igen var udsolgt ned ved dem. Der kom 4 paller. Ja. Fyldt op med filtermåtter igen. Og de akvarier, vi nu har, er de små. For blau, de er jo over på hylden igen for første gang i en menneskealder. Ja, der skulle gerne være alle repræsenteret. Ja. Og lys på Vio Vistas. Ja. Eller en bagved, for lige at fremhæve dem lidt. Ja, Det er sgu da det nice. ser da helt nice ud. Det gør det sgu da. Hvem skal bare kring? Nej. Så hvis folk de mangler et mindre akvarie, så kom forbi. Ja, Der er ja, sgu nok er. der er sgu nok af dem nu. Der var lidt derom på hjørnet. Så længe det varer. Og nede i bunden. Ja. Og vi har også store akvarier. Ja, det har vi også der. Det kan også godt sælges, hvis der er. Hvis det ikke kan være anderledes. Det er sgu da meget cool. Ja. Men det er jo en akvarieforretning, så... Yeah. Så det er jo heldigt. Og heldig. Ka-ching. Fisk og planter. Fiskeplanter, det der sagde den også kommer meget af. Og udsolgt igen. Ja, udsolgt af igen, Går og stærkt, kommer flere hva'? næste uge, og ja, det er... Hold da op. Vi har ikke fået nogle nye specielle bestillinger eller noget. Der har vi da faktisk. Men vi har også masser af fisk, jeg gerne vil vise. Ja, ja. Men nu viser Jeanette lige, for nu fik vi en... Det er fordi, jeg har været ude på at besøge Tropica længe siden. Nej. Og der så jeg et skilt, hvor jeg tænkte, det navn havde jeg ikke hørt på en plante før. Nu har vi fået den. Modania. Okay. Kajsak. Kajsak. Ja. En stængelplante. Og er det jo da galt, Rune. Det tog da også et halvt år for os at få den, mand. Fordi efter du nævnte det der nede i april, eller jeg havde jo set den før. Du sagde jo et eller andet med mu. Så Odania Kajsak. Jeg har set en planteskilt. Og jeg synes, det så spændende ud, men jeg tænkte, nej, lad nu være. Du får så mange bestillingsplanter ind hver uge, så der er nok en, der skal bestille en. Og så kan vi jo se den. Det skete jo så her i september måned. Et halvt år efter, eller hvad fanden det var, ikke? Endelig. Jeg synes, den så sjov og spændende ud. Og det synes jeg egentlig stadigvæk. Og især det, at man får de der lange blade og sådan noget der. Det der er en perfekt plante til levende fødende og sådan noget der er til at tulle rundt i. Det er så meget asiatisk ud, faktisk. Ja. Der er sådan noget bambus, de der blade der. Ja. Ja, ret fed. Er den hårdfør, sådan i stille, den her? Det ved jeg ikke. Jeg har aldrig haft den. Den virker sådan. Altså, Ja. Hvis man kigger på ledene. Nå, ja, på ledene der, ja. Der er sådan lidt sengræs over det, ikke? Ja, eller bambus, som hun siger. Bambus der, ja.
Så det er sgu cool, inden jeg ser den. Ja. Den har Men ellers så ved vi ikke mere om. Nu vil lige stå ved siden af. Hvad sagde du? Echinodoris Barti. Det er også en bestilling. Jamen det er også. Han kan dele en egentlig stor og flot. Lige nu er det jo bare overvandsbladet, så den ser slet ikke sådan. Højde 50 som max. Ja, den kan jo egentlig godt blive højere. Ja. Eller større. Når den virkelig trives, trækker en masse næring på grundlaget. Men ja, det er jo overvandsblade, det der. Ja. Så det har jo ikke... Ja. Så den behøver man ikke at købe, gå efter de flotteste. Og det er jo sådan lidt... På sin vis så glæder jeg mig egentlig også snart til, at sæsonen kommer i gang igen. Ikke at vi har kedet os her sommeren igennem eller noget som helst. Men jeg synes, nogle af planterne rundt omkring, de bliver lidt for store nu. Ja, det er lidt voldsomt. Altså, fordi jeg har taget sådan nogle som Echinodoris Red Chili er kommet ind. Går langt ud over overfladen nu, og det er jo egentlig reelt set en plante, når man får undervandsbladene, så bliver den omkring de der 20-25 cm høj. Ja, det har han da så overskrevet et par gange. Og det er da meget hyggeligt, det der med, at de er så store herinde, men det er da eminent irriterende, når de skal sendes. Det er det. Ja. Og folk tror, de får en helt vildt flot plante, så hvis den er helt undervandet. Ja, det forsvinder jo, og så sætter han jo de nye, ikke? Ja, så værsgo. Men det er mere det der, men nu er de altså ved at være lige store nok, de der square-planter-typer der. Ja, det er fint, når den står 20 cm. Ja. Men igen, de vokser jo, det er jo, der er jo sol og glade dage og det hele, Ja. ikke? Også med Red Diamond og alle de andre faktisk, de er sådan lige at være Det er voldsomt. lettere og belastende at sende. Men det er okay, vi gør det jo gerne. Ja, det var en større kasse. Det er en større kasse. Ja. Okay. Progrostemon Helferi tæppet er kommet tilbage. Det er grønt. Det er grønt. Det er grønnes. Og så en gammel Leopsis mauritiana, der står der i. Som vil være helt færdig med de der blade, den egentlig kom med. Ja. Men nu begynder den så at spredes ud over hele bunden nu. Den der falder den stå. Den står jo også som bestillingsplan inde på webshoppen, og der er ikke noget skilt på den eller noget. Men det er egentlig meget sjovt. Bliver det så bare sådan nogle små stilke, der kommer op der, eller hvad? Den burde jo bare blive mere tæt jo. Ja, sådan lidt buske, ligesom den er i potten. Men igen, hvis den nu lige gad at vinde op, og så kører den anden vej, så bliver det også tæt. Ja. Men det gør den ikke. Den fortsætter bare. Ja. Racerbanen. Hvis han har flere, så breder de sig. Ja. Lige med plan. Så nu får den bare lov til at stå der. Mange Men se, hvordan den udvikler sig. mange planter. Ja. Både Progrostemon erectus og så den der fil af Nå ja, kvartikan der, ja. en dild. En del. Og dild og rosmarin over til. Ja. Og når den så får rigtig høj lys og CO2, så bliver den jo fuldstændig fint lavet. Ja. En anden vil ellers med rosmarinkist. Den der er også ved at komme så godt. Der har været i haven, hva'? Dild og rosmarin og det hele. Jeg har jo krydderurte med, jeg har lige ved. En kryurte med, der var højere end dig næsten. Yes. Så, ej, det er sgu cool. Oj. Faktisk var for hurtigt. Nej, det var bare benene, der ikke lige gad med. Fisk. Fishies! Fisk. Nej, det tror jeg sgu ikke, du kan, Chanel. Vi gør med en anden plante. Hvad? Ja, det kan være med en anden spændende plante igen. Det kan jo godt tænkes. Og ja, du tog lige pintoen i carwash over ved overtårne. Ja. Nå, de har simpelthen været i rensningsanlæg. Det har været ansigtsanlæg. Sammen med en petit, der også var blevet lidt. Nej, hvor er de fede, mand, efter de har fået sådan en tur. Ja. Det tog en halv dag, var det ikke det, du sagde? Jeg vil smide den i den ene dag, så glemte jeg dem om eftermiddagen, men så tog jeg dem op dagen efter. Så er de Så er de clean? Ja. Det er de der kiselalger, der kommer. Ja. De er jo nemme at tage af, jo ikke? Men så kan de da lige hygge sig dernede i overtårne. Det er jo altså en fed nød, yes. Ja. Det må man sige. Og den er blevet rigtig pæn ned. Ja, stemme. Den vokser. Så overtårne, de arbejder for føde. og uler. Du får noget at spise. Jeg fodrer dem lige. Ej, vi har fandme egentlig fået rigtig mange fede fisk ind. Herover det sidste tid, vi har ikke rigtig fået vist fisk og sådan noget. Jeg er meget imponeret over de kurviceps, der kom. Latikar kurviceps. Det er jo en meget nemt værvelseglid sydamerikansk værvelseglid at have. Og de er sataneme fine den her gang. Ja, der er noget spil i... Ja, der er allerede spil i farve, Ja. spektret og på perlemor på haleren og det hele. Hvor store bliver de?
Jamen, de bliver omkring de der 6 cm eller sådan noget, ikke? Kan godt blive lidt større, hvis man virkelig smider forkert fod af kæften på dem. Men så det er en kan super man god jo størrelse. have i flok, hvis man Det kan har man. plads nok, selvfølgelig. Ja. I stedet for pistolerne, det er på praktisk. Jeg synes, jeg lige vi skulle fremhæve den der, ikke? Det synes jeg bare lige. Men den beholder den sølvfarve, eller hvad? Ja, det bliver Hvad er det? blå-grøn. Ja. Eller blålig-grønlig. Den bliver ikke pangfarvet, men den får bare det der flotte farvespil i sig. Og så er den jo en super fed starter, dværgcyklide, hvis man gerne vil prøve sig af med noget, hvor der ikke skal regnvand til eller noget som helst. Og det ikke skal være en krebansis, som tæver halvdelen af akvariet. Ja. Fine handler, det er. Ja, de ser meget fredelige ud. Mm. Fredelige. Der skal man lige huske med de her typer her, eller med den her også, det er, hvis man nu har dem gående, og man lige vil have en ny selskabsfisknelse, så de går jo fint sammen med tetra og alt muligt andet, så er det en god idé lige at smide noget foder ned til de gutter der. Fordi de kan godt lide at nappe nyankomne. Okay. Men så falder de til ro, og så er der ikke noget. Og ellers så starter man det bare omvendt med de små, mindre selskabsfisk, og så putter man dem ind til sidst. Nå, ja, det kunne man også jo. Så man alligevel ved, hvad man vil have i sit akvarium. Og bare shine over for hinanden, de gør. Men en, der stod i på hovedet før, det er sådan meget sjovt, man tænker, Ja. er den syg og dårlig? Nej, der stod bare, der sådan smittet op. Skriv. Og det er faktisk det. Ja, de er fine. Smiler altså, de er glade. De Ja. er glade til glade. Ja, De er sgu fine, du. Finest. Og så har vi fået Skråsmønner. skråsrømmeren. Anostomus hest, eller rytter. Ekus, ja, hest. Ecus, X, EQA, S, X. Anostomus. Står og tænker, hvad er der oven for den der vandspejl? Ja. Men det kunne være de der lille kapsel. Ja, kunne de fandme komme hjem til os, der. Hold kæft, jeg synes, vi har mange myg inden for. Jeg synes generelt bare, der er mange myg. Så vi er trætte herinde. Så jeg skulle tage med hjem i det gamle retro uden lampe på, der hvor katten lige drikker ind. Så kunne det godt være, at vi kunne få nakket nogle mygs. Ja. Hvad ellers? Jamen, til jer, der gerne gider at give noget blødere vand, medmindre I bor i Silkeborg Ryg og alt det der, som I har været igennem 12.000 gange, så er der jo kommet Kaktusvides dobbeltred ind. Det er jo egentlig mere hårdfør af pistogrammetyper. Sådan vandkvalitetsmæssigt, men stadigvæk blødere end det, vi har her i Randers for at få dem til at trives. Hvis man kører på en almindelig postevand, hvad siger man så et års tid? Ja, det plejer jeg at sige. Ja. Altså, hvor du har middelhårdt vand, ikke? Altså, Ja. hvis du smider dem ud i en kalkgrav ude på Djursland, så halv giver dem time. ikke lang tid. Ren og afning. Ren og avning, det er ikke optimalt. Nej. Men jeg er sikker på at ryge, så kører de bare derudad. Og så også. Ikke regn. Jo. Jo. Regnbue. Det var også Herberdax Rodi. Melanotania, Herberdax Rodi, der begynder at farve. Ja, jeg skal vi se, hvordan går derinde. Ja. Om jeg kan få lov til at filme den. Jeg synes sgu, det er egentlig flot typer. Det er heller ikke så stor som mange af de andre. Sådan 10 cm. Og de er jo fredelige. På trods af størrelse og det hele. Ja. Selvfølgelig han har svømmeplads. Men Gå nu væk i strivet. de er sultne. Men de er jo ikke nye. De er bare begyndt at farve. Det er derfor, du godt kan have nye. Det er nyt, at de farver. Nej, prækoks har vi fyldt op med, ja. Den har fået en lille ansøgning af blåleskær, men det er Jeg fandme kan godt se, at så der lige rammer lyset rigtigt. Ja, De er blevet nyvasket. simpelthen. Så de er blevet lidt mindre, end de plejer at være. Prisen er sådan. Nej, Mark. Ja, men reelt set, så hvis man nu er heldig nok. Never mind. Vi kan godt spotte hanneren, men om det andet det er hunder, eller ikke udviklet hanner endnu, den er lige på kanten i den størrelse der. Fordi hannerne er med røde finder, hunder med gul. Yep. Ej,
Ej, det er en fin aftegning her, vi har der. Spiosodome Cupido. Scarface. 4 stykker, så vi får en super god størrelse. Det ligner så sådan 2 arter der. Ja, det er rigtigt. Ej, den er flot, mand. Ja, og den bliver jo sindssygt. Altså. Det er jo så en af dem, jeg har haft rigtig mange gange igennem mange år. Og jeg fik den faktisk først til at fare ud, da Camilla hun fik den. Hun er også god til fisk. Ja. Altid har jeg altid synes, den er sindssygt pæn, for den blev mere farvet end det der med det lidt lille og så videre og alt det der. Så fik hun dem hjem i 27'eren, og så blev de sgu sådan der. Ja. Ja, det har jeg så personligt aldrig selv oplevet, men det er også okay. Billedet, det er jo ikke engang fyldskørende. Altså. Ej, det var en sag, hold kæft, de var flot. Så vil jeg igen fisk. Du vil lade gennem fedt. Nå. Gæt en fisk. Jeg kan godt gætte. Ja, det var. Jeg ved det også, at jeg fik det at vide. Jeg kan godt se det på formen, men der er ikke så meget farve. Den sad i camouflage mode. Ja. Den er ikke så stor. Du kan tage en af de andre. Nå. Hvad er for en? Så skal du gå over i 3.000. Du kan se, om du kan finde fisk, der har samme form. Den der. Det er Lidt størrelse forskel. simpelthen Proteinolus tanniatus. Eller tannius er det jo egentlig. Har vi dansk? Flagtail. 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 De er ikke stuer, men de er fandme nemme søde. Og de kommer ned fra Rønnemands ned i Holland. Og de har 7-9-13. Ikke leveret fejl endnu. Fordi ellers så andre, når de nu ser ud som det der, så kunne det sagtens være Semiproteinolus insignis, som ikke får de røde finner. Men ja, den har smidt det. Da vi tændte lyset i morges, den har lidt antydning af det. Da vi tændte lyset i morges, der var der faktisk en af dem, der havde fået helt røde buefinder. Så den er god nok. Den er rigtig. Tannius, Flagtail. Den har det jo bedst med at være single. Nogen har held med at have dem i flok, men de plejer at blive pisse sure indbyrdes. Så det er en, man anbefaler at have single. Den er sgu fin, og den er afsindig god til at tage alger. Hvor hurtigt vokser de? Hurtigt. Okay. Pænt hurtigt. Det må man sige. Og det er jo egentlig flagtailen af sådan en single. Mere eller mindre single holder alger nede i 3.000. Der er jo ingen alder i. Så de går jo rundt og nappe. Yes. Spændende. Det er da ret cool at få den igen. Det er lang tid siden. Og rigtig flotte. Prøv lige sammen knejten derovre også, ikke? Så er det Pentatus annulatus, klovnekillierne. Ja, det er også ret nemt fint. Og sammen er lige foran telefonen der. Og mange fint. Ja. Ej, de skulle sture den her gang. Og de går fint i almindelig postevand. Ja, de er sagtens, men sandsynligvis så skal du måske lige lidt blødere til for at få dem til at yngle. Ja. Jeg tror, der er hjemme også, der får de der lidt havedamsvand i ny og næ. Camilla laver en masse af dem. Eller ikke en masse, vi tager jo ikke fra længere, så det vil sige, de der, når de voksne hedder jo ikke ungerne, men de opvoksede unger, semistørrelse, de æder så de andre unger. Okay. Så jeg har ikke fået tømt ud i dem derhjemme. Den er kæftig flot. Ja. Også det der øje der lige spiller fuldstændig op. Så de går jo totalt musk mod akvarier derhjemme. Med et svampebobfilter i, eller et elefantfodsfilter i. Ja, fint. Det er han sgu nok. Det er ikke et særligt godt billede, du har. Nej. Ja. Næste levende billede. Hvor skal du hen af?
Det er jo Der meget kommer nogle små. gennemsigtige deroppe. Der kommer nogle gennemsigtige deroppe. Glasballeren. Jeg tror bare, I kan se det nu. Ja. Det er faktisk et godt akvarie til det. Synes jeg. De er jo ikke skyldt eller noget. Nej, det var lige i starten, de stod, så nu er de. Ja. Jeg ved, Suller de bare. Sammen med Latigesia Roloffi. Stadigvæk en totalt overset nanofisk, men det er okay. Ja, så. Ja, ikke glasballeren er jo ikke nanofisk. Nej, nej. Altså, Jeg jellybean. vil sige, det er en stor nanofisk. Ikke? Ja, hvor man siger ja til. Der er Så noget med den er fra Afrika i Sydamerika, som står skidt. Ja, det er en fejler. Copy-paste fejl. Men det hænder. Det sker. Jellybean. Ja. Jeg kan huske det. Vi har sendt på mange fisk ind. Jeg kan bare ikke huske, hvordan den overleves og hvorfor. Fyldt op af papfisk og... Ja. Og lidt vejr og alt muligt. Lucy Penis, har du haft den inde her i lang tid, eller? Hvad siger du? Eller, Elucipinis? Ja. Det må have været for lang tid. okay. Rigtig fin valg. Den har vi da ikke haft i rigtig lidt fin. tid. Nej, det er rigtigt. Vietnamesisk skybjørn. Det er rigtigt. Jeg har fået en god flok ind. Min, altså, efter min mening, den flotteste skybjørne. Fordi, Der er noget farve på i forhold til ja, så når de bliver voksne, det er helt vildt. Altså også med deres findeforlængelser og alt muligt andet. Den er så fed. Og den er jo møget nem at have med at gøre. Ingen varm, og der behøver heller ikke blød vand for at yngle. Det skal bare nogle fine bløde planter, der kan smide æggene i. Så bliver den heller ikke lige helt så stor som de andre. Nej. Så ja, det er lang tid siden, vi har haft dem. Faktisk. Dem, der svømmer inde bagved, der, de er meget fine. Sprøjtekramlaksen. Nå ja, Copellaen der, ja. Kom ind her i onsdag, så de ikke faldt helt til ro endnu. Hvor er den henne? Copellaen her, ja. Arnoldi. Arnoldi. Arnold. Arnoldi. Arnold med venner. Jamen, ja, der er jo simpelthen kommet så mange De hæk. mest nuttede korsikere. Ja. Ej, det er vist også de mindste, vi har fået nogensinde. Den kommer han i. Den er også sød. Men de er da søde, ja. Og en stor der. Ups. Så der er faldprisen også med 30 kroner for 6 stykker. Der er stået 6 stykker 199. De faldt lige 30 kroner der. Det er også svært nok, fordi det gjorde størrelsen også. Og det er med turbo på bræksmærtningen. Ja, de kom ind i tirsdags. De har ikke fundet ud af, det var som Jeanette sagde, det er ikke alle, der har fundet ud af, hvor de er der endnu. Nej. Så de er sådan lidt her der alle vejen. Jo. Armerne altså. Ja. God størrelse på Electric Blue den her gang. Akaren. Og på Miki er der egentlig også. Og de har fået mayonnaise til at falde lidt mere til ro nu. Ja. Miki, den er begyndt at blive lidt rød i bunden der. Ja. Jeg synes, det er dejligt at se, hvordan de der, de har smidt af på mayonnaise nu, så de er meget mere rolige nu. Fordi det er jo sindssygt fedt med en amerikaner. Mayonnaise. Det er de andre to jo også, ikke? Altså, sydamerikaner den ene, og amerikaner den anden. Men ja. Myerne, er det 250 liter, så kan det gå 2 par eller 1 par? Eller? Ja, det er et single par, vil jeg sige. Ja. Men mindre man virkelig dækker det godt op, så de fylder egentlig ikke så meget. Nej. Men så skal man dekorere det godt op, ikke? Ja. Vi har også set med de to andre hunde over i de andre. Det er så ikke det, er det en anden Cryptoheros. Hvor det er yngler, og så de andre, de står og gemmer sig op i hver sit dør. Ja. Nano Nuteus, den er også noget mere aggressiv end Myona, jeg vil mene. Ellers er det bare fordi alle dem, de andre, som de går med derhjemme ved Camilla der, de bare accepterer de andre, så der er selv semi-voksne unger, der tuller rundt dernede også og sådan noget, så ja. Jeg tror, det er hende, der beroliger det. Det tror jeg sgu også. Ja, nu er vi gode venner. Ja. Jamen, så noget helt andet for saken. Dem kunne jeg ikke undgå at lægge mærke til, da jeg kom efter weekenden.
Ej, der var sgu en enkelt, men jeg ikke fik fanget. Nå. Dansk opdrættet sværdrager. Jamen altså. Men den er god nu. Det er nemlig lang tid siden, vi har haft den der. Det er godt nok fint. Ja. Og de skal jo have noget plads. Ja, det kan man se, det er torpedoen. Ja, så det kan godt være, at i 40'erne, 50'erne, 60'erne, 70'erne, op igennem 80'erne, at man kunne holde med et 54 liter. Det kan man ikke i 2023. Nej. Giv dem nu. 3,25. Ja, i hvert fald minimum, det kvarer på en meter i længden. Fordi hannerne, de bliver sgu fejstige. Her er det alle vejen, de bliver også pænt store. Jeg synes bare, de passer skide godt i den der. Og 3,25. Ja, 3,25'erne, ja, jamen det gør de også. Det er en fed størrelse til dem, ikke? På trods af, at de bliver større end noget. Ja, ja. Men nej. Så der er lige en opfordring til omkring de her sværdrager her. Det er lige at kigge på skiltet. Ja. Minimumsakvarie 250, trivselsakvarie 325. Nej, minimumsakvarie er 100 cm lang. Ja. Men ja, det svarer til sådan en standard. Det er det. Og det her det bliver sagt med lidt bitterhed, for jeg gider sådan set ikke at diskutere det. Nej. Hvilket er en af primære årsager til, at det ikke er så tit, vi har sværdragen inden, for jeg gider ikke at diskutere det. Jeg er fint klar over, at man havde dem alle mulige gange dengang i små akvarier og alt muligt andet, men det kommer ikke til at ske herfra. Nej. Jeg kan bare tænke på, hvor længe levede det så dengang? Måske ikke så lang tid, som de kunne have gjort. Ja. Ja, det skal vi huske på. Derudover så er der bare, jeg gider ikke diskutere det. Sådan det. Sådan er det. Så må I finde dem et andet sted. Og mishandle dem der. Ja. Så kan du godt høre, at jeg har haft den diskussion pænt mange gange. Ja. Så. Og den kommer også. Der var en lille en. Ja. Den serien. Eller hold nu kæft, Yucatan. Den er ikke ren længere. Den er ikke ren. Det er jo i 70'erne op igennem 80'erne, der kom en streng ind fra Yucatan halvøen over fra Mexico. Nej, det er jo ikke ren længere. Så, men det bliver stadigvæk solgt som Yucatan. Hvor er det en hund der? Er der en hund? Hvor er det en hund? Den ikke? Så det er jo... Ja, de ligger stadigvæk under som værende Yucatan, men de har jo ikke mod med den originale, hvad hedder det, streng, whatever. Ja. Hej, fanden. Er der noget spændende i de store her? Er de ellers flot, de der Fasciatus? Fasciatus. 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 Leporinus. Simpelthen. En fed pæk. Ja, helt vildt. Eller en skam, den bliver så stor. Ja, men så er den velkommen i de store akvarier. Jo. Cigaren? Er den gavnlig på nogle ting? Alger og et eller andet? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Den er gavnlig for oplevelsen. Ja. Kan du kigge på? Pæn at kigge på, sjov at kigge på. Du skal ikke lufte bolden, de forsvinder væk fra. Ja. Vi skal have noget mad. Det er vel en del af mujrkarpelaksen. Hvad det så indebærer, det kan jeg ikke huske. Jeg er ikke så god til det gamle nu. Nej. Så nej, det er sgu cool. Masser af fisk, for vi har glemt halvdelen af dem, så det er super. Ja. Og meget af også genopfyldt. Ja. Der kom hende den fornuftige der. Ja. Møget var fandme også genopfyldt også. Noget her i Så, forvejen. så det Det har vi vist. er jo så bare sjovt. Nej. Det er ikke det samme. Nej. Helt godt som fisken. Stine. Ja. Stine. Forresten skal man lige have på falderæbet her, at webshoppen er rent faktisk åben for forsendelser til Sverige. Til Sverige. Ja. Der er... Så I kan køre til Sverige nu og bestille? Det kan I. Lidt dyrere end at bestille herhjemme til, men det er også okay. Nej, den er sat op nu, så hvis man bestiller over for Sverige af, så hvis man skal levere til en pakkeshop derovre, så koster det 59 kroner i forsendelse. Og hvis man skal leveres hjem til, så koster det 89. Paller, de er dyre, for det er 950 kroner i forsendelse. Og det vil sige, det gælder altså
for baggrund over 98 cm lang. Altså hvis du skal have en baggrund 128-48, den skal altid sendes på en palle, for det skal gå i stykker. Men ellers så sender vi gerne planter og alt muligt andet. Det skal hese det. Ja, akvarier bliver også sendt på paller. Ja, akvariet bliver sendt på paller, og borer. Ja. Så det synes jeg da, hvis der er nogle svensker, der følger med, det er der jo nogle gange, så vil jeg da bare lige sige, at webshoppen, den er faktisk lavet sådan, som vi bestiller fra Sverige nu. Fedt. Så er jeg i gang med at snakke lidt frem og tilbage med PostNord omkring Færøerne, Grønland, Norge, og det er jeg ikke sikker på, at det kommer til at ske, fordi der er simpelthen kæmpestor portoforskydning, afhængig af vægten, og det vil sige, så skal jeg nok ind og optimere eller opdatere vægten på omkring 1200 produkter, fordi at, jeg har jo kørt med fast fragt i 100 år, så der er jo ikke blevet vejet stumper af i 10 år. Nej. Så den kommer nok ikke til at ske. Men skulle I nu have lyst, whatever, så må I jo sende en mail. Men det er i gang med her, så kan jeg jo sige, hvad det koster at sende. Ja. Så kan man klare den derfra. Det er det. Sådan. Et flueben på den. Det er cool. Vi skal stige. Ja. Og så må I jo... Ha' god weekend. Håber vi ses. Ja, og vi beklager den her film i forhold til sidste uge, men det er jo bare, det må I vende jer til. Ja. Vi går ned i... Vi er der. Vi er der, hvor vi er. Sådan det. Hej. Hej. Vi holder en lille lidt. Holder en lille lidt. Sådan. Hej, kom.